Vores eget aktieprogram anbefaler at shorte eller sælge aktien, før aktiemarkedet lukker i dag. Vores eget aktieprogram anbefaler at købe aktien, før aktiemarkedet lukker i dag. Dejligt at møde dig. Mit navn er Han Myung-wook, som driver BUYSHORTNOW.com. Baseret på mange års erfaring i IT-udvikling hos førende virksomheder i Korea, Europa og USA. Vi er glade for at kunne præsentere udviklingen for dig et program til at forudsige aktiekursbevægelser. Gennem det hårde arbejde og indsats fra ejerudviklingspersonale i 3 år, adskillige tests og analyser af resultater, fik jeg tillid til programmets output. Så vi besluttede at give daglige aktieforudsigelser af vores ejeaktieprogram til mange mennesker. Vi er sikre på, at du med tiden vil få mere og mere tillid til resultaterne af vores aktieforudsigelsesprogram. Når den menneskelige hjerne beslutter, om aktiekursen vil stige eller falde i morgen. Det er vanskeligt at analysere et stort antal sager på en begrænset tid. Et ejeaktieprogram, der bruger en supercomputer, analyserer dog tusindvis af sager på en hurtig tid for at afgøre, om aktierne vil stige eller falde i morgen. Men det er umuligt altid at forudsige aktier nøjagtigt, selv med ejeaktieprogrammer. Men efter et par måneder, hvis du investerede som forudsagt af ejeprogrammet, det vil blive afsløret, hvor meget overskud du vil tjene, og din tro på ejeaktieprogrammet vil opbygges. Vi udvælger nogle få virksomheder i dit land for at give dig de seneste aktienyheder, og om de skal købe eller KORTSETTE deres aktier, før aktiemarkedet lukker hver dag. Short er et investeringsvalg, der giver overskud, når aktiekursen falder. Der er ingen kort mulighed i nogle asiatiske lande. I dette tilfælde kan du gøre selv i stedet for kort. Denne udsendelse er dog kun råd fra et ejeaktieprogram til investeringsvurdering. Bemærk venligst, at individuelle investorer er ansvarlige for investeringsbeslutninger og resultater. Novo Nordisk, NOVOBCO. Novo Nordisk, en dansk multinational medicinalvirksomhed, er førende inden for udvikling og produktion af diabetes- og fedmemedicin. Virksomheden meddelte for nylig, at den har modtaget godkendelse fra US Food and Drug Administration, FDA, for sit nye lægemiddel, Rybelsus, til behandling af type 2-diabetes. Novo Nordisk investerer $1,6 milliarder i en ny produktionsfacilitet i Danmark, som forventes at stå færdig i 2025. Det nye anlæg vil fordoble Novo Nordisks produktionskapacitet for Ozempic. Rybelsus er den første orale GLP-1 receptoragonist, der er godkendt til behandling af type 2-diabetes. Rybelsus forventes at blive et stort nyt produkt for Novo Nordisk, og det kan hjælpe virksomheden med at fastholde sin førende position på diabetesmarkedet. Novo Nordisk udvikler også en række nye lægemidler til behandling af fedme. Virksomheden forventes at lancere sit første fedmemiddel, semaglutid, i 2023. Novo Nordisk er godt positioneret til fortsat vækst på diabetes- og fedmemarkederne. Det globale diabetesmarked forventes at vokse med 5% i 2023, og det globale fedmemarked forventes at vokse med 6% i 2023. Novo Nordisk, NOVOBCO. Bemærk venligst, at individuelle investorer er ansvarlige for investeringsbeslutninger og resultater. Kort eller sælg følgende aktie nu en før aktiemarkedet lukker i dag. Kort eller sælg følgende aktie nu en før aktiemarkedet lukker i dag. Kort eller sælg følgende aktie nu en før aktiemarkedet lukker i dag. Nogen person virkelig ønsker at sikre, at vores YouTube-videoen uploades inden afslutningen af aktiemarkedet i dag. Så vi viser den aktuelle skærmoptagelse af Yahoo hjemmeside til dig. Vi vil beregne fortjenesten efter at have overvejet pris på skærmen som din selv- eller kortpris. Hver flere måneder leverer vi overskudsrapporten forudsat at du har investeret i henhold til vores AI-prognose hver dag.
Genmab GmbH CO. Genmab, en dansk bioteknologivirksomhed, meddelte, at de har indgået et samarbejde med AbbVie og udvikle og kommercialisere Genmabs næste generation af anti-CD30 antistof, DuoBody-CD30, til behandling af patienter med recidivrende eller refraktær klassisk Hodgkin-lymfom, CHL. I henhold til vilkårene i aftalen vil AbbVie opnå eksklusive rettigheder til at udvikle og kommercialisere DuoBody-CD30 på verdensplan. Eksklusiv, de nordiske lande, hvor Genmab vil beholde de fulde rettigheder til lægemidlet. Genmab vil modtage en forudbetaling på $250 millioner fra AbbVie, samt op til $1,1 milliarder i potentielle milepælsbetalinger og royalties. Samarbejdet er en stor gevinst for Genmab, da det validerer potentialet ved DuoBody-CD30 til at være en næste generations behandling for CHL. CHL er en sjælden type blodkræft, der påvirker lymfesystemet. Der er et betydeligt behov for nye og effektive behandlinger af CHL, da den nuværende standard for pleje ofte er forbundet med alvorlige bivirkninger. DuoBody-CD30 er et bispecifikt antistof, der retter sig mod 2 forskellige proteiner på kræftceller, CD30 og CD16A. Denne dobbelte målretning gør det muligt for DuoBody-CD30 at dræbe kræftceller mere effektivt end traditionelle antistoffer. Genmab er godt positioneret til fortsat vækst på markedet for cancerimmunterapi. Det globale marked for cancerimmunterapi forventes at vokse med 15% i 2023. Genmab GmbH CO. Bemærk venligst, at individuelle investorer er ansvarlige for investeringsbeslutninger og resultater. Kort eller sælg følgende aktie nu før aktiemarkedet lukker i dag. Kort eller sælg følgende aktie nu før aktiemarkedet lukker i dag. Kort eller sælg følgende aktie nu før aktiemarkedet lukker i dag. Nogen person virkelig ønsker at sikre, at vores YouTube-videoen uploades inden afslutningen af aktiemarkedet i dag. Så vi viser den aktuelle skærmoptagelse af Yahoo hjemmeside til dig. Vi vil beregne fortjenesten efter at have overvejet pris på skærmen som din selv- eller kortpris. Hver flere måneder leverer vi overskudsrapporten forudsat at du har investeret i henhold til vores AI-prognose hver dag. Demang, CO. Demang, ein dänisches Hovedunternehmen, gab die Unterzeichnung einer endgültigen Vereinbarung bekannt. Übernahme von Oticon Medical, einem dänischen Horimplantatunternehmen, von der Sonova Holding AG fuhr rund 2,8 Milliarden US-Dollar. Es wird erwartet, dass die Übernahmedemangsposition auf dem Horgerate-Markt stark und im Zugang zur innovativen Horimplantattechnologie von Oticon Medical verschafft. Oticon Medical ist führend in der Entwicklung und Produktion von Cochlea-Implantaten, knochenverankerten Hårsystemen und anderen Horimplantaten. Demang geht davon aus, dass die Übernahme in der zweiten Hälfte des Jahres 2023 abgeschlossen sein wird, vorbehaltlich behördlicher Genehmigungen und anderer üblicher Abschlussbedingungen. Die Übernahme passt strategisch gut zu Demang, da sie es dem Unternehmen ermöglicht, seinen Kunden ein umfassendes Angebot an Lösungen für die Haargesundheit anzubieten. Demang ist bereits führend auf dem Markt für Haarret und die Übernahme von Oticon Medical wird dem Unternehmen auch eine starke Präsenz auf dem Markt für Haarimplantat verschaffen. Der Markt für Haarret wird im Jahr 2023 voraussichtlich 5% wachsen, was auf eine alternde Bevölkerung und ein zunehmendes Bewusstsein für Haarlast zurückzuführen ist. Mit seinem starken Produktportfolio und seiner globalen Präsenz ist Demang gut aufgestellt, von diesem Wachstum zu profitieren. Demang, CO. Bemærk venligst, at individuelle investorer er ansvarlige for investeringsbeslutninger og resultater. Kort eller sælg følgende aktie nu før aktiemarkedet lukker i dag.
Kort eller sælg følgende aktie nu før aktiemarkedet lukker i dag. Kort eller sælg følgende aktie nu før aktiemarkedet lukker i dag. Nogen person virkelig ønsker at sikre, at vores YouTube-videoen uploades inden afslutningen af aktiemarkedet i dag. Så vi viser den aktuelle skærmoptagelse af Yahoo hjemmeside til dig. Vi vil beregne fortjenesten efter at have overvejet pris på skærmen som din sælg- eller kortpris. Hver flere måneder leverer vi overskudsrapporten forudsat at du har investeret i henhold til vores AI-prognose hver dag.